Okay, vi er tilbage, og som I kan se, så er vi fuldstændig geared up på både Dragon's Breath, men også levels hernede. Og selvfølgelig også armor, og det betyder også meget. Den har fået godt nok nuggets. Ja, den er, ja. Jeg har lidt nøje på, fordi at lige nu der er vi i gang med en af de største risks, vi overhovedet kommer til at lave i den her serie overhovedet faktisk. Fordi vi skal simpelthen ind i End City, og det skal vi simpelthen, fordi at jeg mangler et Elytra. Ligesom de fleste, der starter ud, så er det, altså med spil Minecraft, så er Elytra bare det fedeste i hele verden. I Minecraft. Okay, det er også lidt nøje sted. Ui. Der var der en Enderman. Altså lidt sketchy sted, vi kommer til at grave os op her, føler jeg. Men vi prøver. Det, jeg synes, der er mest nøjeren, det er seriøst, vi har alle de her levels. Altså, det er virkelig bare agtigt at tænke på. Okay, vi har ikke engang særlig mange blocks. Det er faktisk ikke sådan, det er ikke så helt god ting igen. Fordi når vi kommer ind i End City, eller End Verdenen, så kan vi altså godt risikere at skue alle mulige steder hen. Okay, nu er vi her i hvert fald. Så... det er sådan, jeg vil ikke helt derinde, men jeg bliver nødt til det. Ej, alle de her fede ting, man, vi kommer til at risk. Er det her nødvendigt? Ja, det er det. Let's go. Ui. Okay, så vi back. Vi tager et screenshot af det her, så vi er sikre på, at hvis vi overhovedet ikke kan finde tilbage, jamen så kan vi det mindste bare sådan en lille smule. Alle de ting, vi har generelt, det er ikke så godt for os at være her. Men det kan simpelthen blive fedt. Hvis det selvfølgelig er, at det hele går efter vores plan. Og den plan, det er simpelthen at overleve, loot og generelt bare overleve. Min taktik er sådan lidt prøve at hvad er det her? Det er north. Bare køre lidt north på. Ej, det var fandme ikke noget derhen. Jeg troede fandme lige. Og allerede nu, så har vi en kæmpe obstacle. Prøv at se, vi kan jo ikke engang komme herhen. Vi kan ikke komme længere end det her. Okay, så prøver vi den her vej. Jo færre broer, vi skal lave, jo bedre. Det bedste ville have været, hvis det var, vi havde en rocket. Eller et par rockets. Så vi egentlig sådan, når vi kom herind, og vi fandt Elytra, jamen så kunne vi også begynde at flyve allerede ret langt. Så allerede her, der kan vi allerede bare lige bruge en enderpøl herhen. Godt. Shit, det her det kan jeg huske, dengang jeg streamede sygt meget. Så kan jeg huske, at hver gang jeg var inde i Nether, så fik jeg endelig sådan nogle donationer, eller jeg fik en, hvad hedder det, et eller andet alert, som gjorde, at jeg nogle gange kom til at, at slippe mine fingre for Swift. Hvad hedder den? Shift? Det gjorde som, at jeg altså fik så et stort chok. Og så var det bare endnu mere nøjeren at gå herinde, fordi så kunne man lige pludselig falde ud over her. Og hvis I kunne tænke jer at begynde at streame igen, altså så husk, fyr lige et subscribe. Så er I hvert fald overhovedet ikke i tvivl om, hvornår jeg kommer til at gøre det igen. Igen, vi skal jo mine 24 timer. Ah, 10 timer, ikke 24. Se, det her det er et godt sted, vi er lige nu, fordi det er bare sådan et straight line. Og det er meget sådan plads, man kan løbe på. Der er ikke rigtig så meget sådan... Der er i hvert fald plads til masser af byer her. Det kræver seriøst bare lige én lille bitte by. Altså bare lige en. Jeg håber også ikke, vi er lidt uheldige med de her spawns her. Den fortsætter først derhenne. Er den forkerte vej, føler jeg. Kan I huske, altså til dem, der har set med, og hvor mange har egentlig set med siden sæson 1? Kan I huske første gang, vi var herinde? Hold kæft, mand. Det var fandme godt nok gode tider. Generelt hele den her Minecraft-rejse har været gode tider. Altså, hvis jeg nogle gange kigger tilbage på de gamle videoer, så ser det jo helt koren ud, det jeg laver nogle gange. Også bare generelt ting, jeg ikke helt vidste og sådan noget. Så det er sgu hyggeligt nok at kunne se tilbage på det. Jeg ved ikke, jeg tror måske, jeg skal prøve at tage den der vej. Det er altså ikke, så smart, det her. Så i det mindste, så har vi altså nogle enderpearls. Vi har lidt mad, men det der mad herinde, det kan altså godt slippe fuldstændig op på et tidspunkt. Lige pludselig, så går det altså bare hurtigt. Okay, det var simpelthen de blokke. Jeg havde ikke helt nok. Har vi ikke mere? Okay, jeg hopper lige hen og så prøver, så jeg kan hugge nogle flere. Det er mærkeligt, det der. Jeg har aldrig nogensinde set to ved siden af hinanden. Se, der er en der, så er en herhenne. Hvad er chancen lige for det? What? Det giver også lys her, prøv at se. Grineren. Jeg synes også bare, det gør det ekstra nøjeren, fordi man har så mange skide levels, mand. Okay, der er en vej derhen. Den er virkelig også bare sådan, skal vi til at bygge igen? Ej, jeg synes, det er hyggeligt at bygge, men bare lige sådan broer nederen at bygge. Især når ens pickaxe bare mega langsom. Okay, stille og roligt. Er der noget heromme? Nope. Ej, prøv lige se, hvor meget åben plads der er. Der er så masser af plads til, at de kan spawne. Ender cities. Det værste er, at vi kan finde en ender city, og så, ja, så er der ikke noget skib. Altså, man kan jo ikke se, om der er noget derhenne. Heldigvis er der også rimelig langt derhen. Så jeg tror lige, at tage den anden vej. Kæft, mand, det kan jeg blive ved med at sige. Det er også bare sådan et stort øde område, hvor der bare ikke er noget som helst her. Enten endermans. Jo, oh, derhenne der er også en af de der. Kom hjem på taler. Okay, så det er ikke fordi, det er helt... Okay, hvad sker der, for jeg ser så mange af dem? Hvad sker der lige for den der ene blok derhenne? What? Ui, det var et spild af en blok. Sådan der. Okay. Oh. Okay. Ah, kom nu, kom nu. Det er virkelig så svært at finde det her, eller hvad? Lige kom over her. Lige bygge videre på den her minibro. Det var nemt. Sådan der. Åh, oh, det er en dårlig vej, det her.
okay. Nu har jeg kun én fisk tilbage. Og jeg, jeg havde tænkt mig, at mit kød skulle være den der supply, der sådan fik mig til at overleve. Fordi når man tager mega meget skade og sådan, mega meget skade og sådan noget, så bliver man også mere sulten, har jeg fundet ud af. Okay. Sådan der. Kæft, man. Skal vi virkelig til at risk it? Alle de her enderpøls skud hele tiden. Der er sgu ikke rigtig noget at gøre. Så jeg må sgu i gang med at hugge en masse af dem her. Pis. Okay, det var 2 stacks. Kæft, det tager lang tid bare det. Med den her shitty pickaxe. Så nu prøver vi. Se om vi kan komme herhen. Ja, må det ikke vi lige kan... det ved jeg faktisk ikke. Det var det. Det var lige præcis nok. What? Okay, så håber jeg virkelig bare, at der er noget derhenne nu. Altså, jeg kunne bare godt lige forestille mig, at der var noget derhenne. Men det kan man jo 5 over det hele her. Shit. Please sig, der er et skib. Oh my god, kom nu. Kom nu, skibsborgen. Hvor er du? Jeg tror ikke, det er et skib. Jo! Okay, alle sammen. Der er fandme på se. Det var bare lige gennem bag bygningen. Oh my god. Og jeg har stadigvæk en masse stykker kød her. Alright, let's do this. Kæft, hvor er det vigtigt, mand. Andet problem så... Eller ikke et problem. Anden ting, jeg skal, det er bare ikke at dø nu. Det kan vi sgu godt lide. Nu er jeg fandme kommet så langt her. Uden at dø. Så nu gør jeg det ikke lige igen. Til gengæld så har vi også muligheden for at få nogle shulkerbokse, som er her. Og jeg har en... Ja, okay, slap af. Oh my god, så de skulle væk. Vi er inde. Der sker i hvert fald noget her, kan jeg mærke. Ja, gå væk. Sådan der, der er en box. Vi skal lige have dem, alle dem, vi overhovedet kan få. Fordi det her er den eneste by, vi kommer til at visit den her gang. Ej, vi har ikke nogen bricks til at komme derop. Kan vi parkour den? Fandme at nøje til gengæld. Nej. Okay, der sker ting her også. Shit. Hej alle sammen. Jeg kommer lige og... hvis I bare lige får mig op, så kan jeg lige stå her hyggeligt imens. Så nøj det her til gengæld. Man ved fandme aldrig nogensinde, hvornår det begynder at deteriore det her armor. Nøj. Guldæbel. Lige for at være sikker. Kæft, jeg kan ikke lide det her lige nu. Der er simpelthen så mange dyr. Gå væk. Vi nakker dem. Alle sammen. Sådan der. Er der nogle flere heroppe? De er rundt omkring her, ikke det? Jo, deres. Sådan der. Væk med dig. Sådan der. Okay, og så fyrer vi lige en enderpøl derned. Sådan der. Perfekt. Så kan vi lige tage dem her, så er vi 5 af dem, der er ved at være smuttet igen deroppe. Det var lidt risky. Okay. Jeg laver noget sygt nøje lige nu, føler jeg. Okay, nu er vi heroppe. Der er 2 chests. Okay. Feather falling. Det er perfekt. Alright, what's up? Oh my god, en syg chest. Der er 6 diamonds, et sygt svær, vanvittig pickaxe. Ja, den er ikke så fed, den er. Ej, hvor er det sygt. Feather falling, den tager vi altså på. Okay, og der er skibet faktisk bare. Vi kunne i princippet... Kan vi skyde derhen? Okay, det er fandme... Okay, vi kan jo lige skøre tæt med. Sådan, så er vi hernede. Så er det bare hele vejen ned igen her. Sådan, og der er lige en box. Eller en shell hedder det. Okay, hvad er planen så? Er der ikke nogen andre looting steder? Jeg ved ikke, om der er noget deroppe til gengæld. Ui! Godt, prøv se. Vi mistede ikke noget, fordi vi havde feather falling. Så det var godt, vi lige fik den enchantment faktisk. Stop. Nej, stop. Shit. Hvor er det nøje det her. Hvad fanden? Det skulle da ikke bounce for mig sådan noget. Okay, lad os lige spise. Fuh. Ej, Amanda, hun er lige kommet ind for at sige, der er mad. Så jeg bliver nødt til at lige runde af lige om 2. Jeg skal ikke runde af, men jeg skal i hvert fald lige ind og spise snart. Vi skal lige se, hvad der er i kisterne her først, inden jeg skal have med. Okay, der er bare lige én kist her i hvert fald. Blup. Ui, flere diamonds. Perfekt. Fedt. Jeg ved ikke helt, hvad der er herovre. Faktisk. Ui, nej. Feather falling. Nå, jeg vender lige tilbage lige om lidt. Så jeg har fået noget mad, og nu er jeg tilbage igen. Kæft, det var lækkert til gengæld. Okay. Og jeg havde tjekket det her. Lige dobbelt tjek. Perfekt. Og jeg filmer, det var godt. Kæft, der var fuld parkour på her. Rip. Ui. Ej, jeg havde lige håbet på, at der var en chest mere heroppe.
Oj, shit, hvad sker der, for jeg undviger lige nu? What the fuck? Altså, jeg ved ikke lige, hvad der sker, men jeg bliver tvunget herop. 3, 2, 1. Jeg tror, det er fint nok. Ej, altså, jeg vil godt nok ønske, at vi havde lidt mere loot, men altså, det giver god nok mening, at vi ikke har det. Blip. Herned. Og vi er sådan good to go. Der er ikke mere nøj her. Se, var det ikke herhenne, vi egentlig var før? Det tror jeg. Okay, det er også et lille bitte, hvad hedder det? Hus, eller hvad man siger. By. Lille bitte. Puh. Ej. Puh. Sådan. Sindssygt. Sådan der. Okay, fedt. Se, her er spørgsmålet bare. Kan jeg bare lige fyre den her over? Okay. Det er også lidt nøj, det her, jeg er gang i, føler jeg. Nej. Okay, det var nøj. Det var nøj. Jeg ved ikke lige, hvad fanden jeg lige tænkte på der. Hvorfor føles det, som om jeg ikke har været herinde? Det var også det, jeg havde sådan lidt en mærkelig idé om, at jeg skulle lige være sikker på, at alt looten var i orden. Jeg tror faktisk ikke engang, jeg har været herinde, så det var godt, vi gik herinde. Hey, yes! Spire Armor Trim. Ej, det skulle da selvfølgelig, kunne man sikkert da få det. Genialt, mand. Jamen, så har vi sgu da rimelig mange Armor Trim til indtil videre. Ja. Og hvad sker der så herovre? Kan vi finde ud af det? Okay, der sker i hvert fald ting herovre. Okay, hvis nu jeg fik... Oj! Levitation. Kan jeg synes komme over? Kan jeg komme over? Jeg kom sgu over. Sindssygt. Det er første gang, jeg nogensinde... Altså sådan, ikke har gjort noget her. Ej, stop. Det er første gang, jeg nogensinde ikke har bygget en bro herhen. Så det er... Der sker noget her. Der sker noget tit. Okay, så går jeg lige sådan her. For hvis jeg nogensinde finder det her sted igen, så ved jeg, at hvis der er sådan en klat herovre, så er det fordi, jeg har... Hvad her? Og ja, brewing, ja, det er rigtigt. Potion of instant health. Prøv lige at se, vi er her bare, mand. God damn. Kæft, hvor er det godt. Au, ej. Boom. Shit, mand. Kæft, hvor er det genialt. Okay, lad os lige tjekke looten ind. Inden vi tager vingerne, og det var fandme godt. Diamonds. 15 stykker, du, i alt nu. Et godt svær. Vi har noget protection. Kæft, mand. Ikke sådan helt fantastisk, men sådan okay. Okay. Og main attraction. Er I klar? Sådan der, du. Sådan siger den. Hvor er det seriøst tilfredsstillende. Hold nu kæft, mand. Så har vi fandme Elytra. Og en anden ting, vi også lige kan skaffe her, mens vi er her. Det er selvfølgelig også lige dragehovedet her. Kan jeg nå det? Nå ja. Ups. Det er rigtigt. Jeg har ikke mere, jeg havde ikke mere plads i inventoryen. Vi kører ned. Sådan. Hvor er draghovedet? Det er der. Ah, fedt. Jamen, det var simpelthen Elytra. Det er eddermame tilfredsstillende. Nu er målet egentlig bare at kunne finde hjem. Og det skulle vi gerne kunne på en eller anden måde. Hvis vi finder en by mere, så prøver vi bare lige at rate den også. Nu er spørgsmålet bare, hvor lang tid det kommer til at tage for at komme hjem. Jeg kunne godt forestille mig, at det tog lidt tid. Se, nu er det endnu mere nøjeren, fordi nu har man sygt mange ting. Derhen. Der er i hvert fald en af de her hjemmeportaler herhen, og kan vi lige lave et nøjetræk her? Okay, det kan vi godt lige herhen. Hvad? Når vi kommer igennem her, så er vi hjemme. Kæft, mand, det glæder jeg mig til. Det eneste, der er lidt nederen, det var, at vi ikke havde en secondary Elytra, men så må vi bare have en igen en eller anden dag, når vi får brug for det. 3, 2, 1... Hvad sker der? Hvad sker der der? Hvad fanden sker der lige der? What the hell? What the hell? What the... What? Det var sgu da ikke meningen, det der. What? Jeg skød sgu da lige igennem, mand. Okay, fem låter for, at det ikke kommer til at ske igen, hvis jeg gør sådan her. Det var fandme underligt, det der. Sådan der. Okay? Jeg troede seriøst, jeg var lige været sådan, okay, er det sådan, det ender? Kæft, mand. Til gengæld så på at se herhenne. Det er fandme vigtigt, det her. Kan jeg så lige få gravet det her til igen. Og æg. Der er den. Jeg ved selvfølgelig ikke helt, om jeg kan... Kan jeg det? Ja, det kan jeg godt. De røg bare igennem portalen. Okay, for lige på se. Ej! For fanden. Det her er metoden, man kan tage ægget på. Ligesom en gravel block. Blup. Ba-ba. Oh yeah, we got the egg. Ej, hvor er det fedt, mand. Ej, det er fandme godt nok tilfredsstillende, det her, at vi har klaret det her. Hvad fanden, der lå sgu da XP dernede? Giv mig mere. Så hopper vi igennem. 360. Okay. Og så er vi klar spillet. Ja, det gider vi ikke vente på. Er der noget, vi mangler her, som vi skal have med tilbage? Det tror jeg lidt. Vi har shulkerboksene, det er rigtigt. Der kan vi fyre alt looten i.
Ej, og så har vi Crafted Shoulders. Kæft, hvor er det fedt, mand. Hvad fanden siger I så, var? Hvad siger I lige så? Det er så tilfredsstillende, det her. Det er helt sindssygt. Men ja, jeg har i sidste video taget koordinater lige her, faktisk. Så jeg vil gerne prøve, så vi kan ramme en portal, så den kommer til at stå sådan her. Blup-agtig. Det må vi se. Vi skal ikke derned igen, det er rigtigt. Jeg prøver bare at grave mig opad herfra, synes jeg. Nu har vi heldigvis lidt en anden pickaxe til det. Ej, hvad fanden sker der lige for chancen? Diamanter os. What? Nå, men jeg klager ikke. Plus, at vi bare roligt, vi tager den med Fortune pickaxe lige nu, som I kan se. 11 diamanter. Hvad er chancen lige nu? Kæft, en video i dag, var. Det er virkelig så tilfredsstillende at endelig have Elytra. Det er helt vildt. Vi kommer. Nu kan vi endelig bygge en creeper farm, og vi kan også bare sådan alt muligt andet, men stadigvæk. Det kommer til at være så fedt for os der. Eller mest mig, fordi det er egentlig mig, der spiller. I kigger bare på. Ligesom dengang jeg var lille, som hvis man var sammen med en eller anden ven, så sad man altså bare og kiggede på. Og sjovt nok, så var det faktisk det, jeg bedst kunne lide. Så det er sjovt, at the table has been turned. At nu er det mig, der sidder og kigger. Eller spiller. What? Lidt iron her, du. Kæft, man. Er vi så heldige? Og så tror jeg, vi er ved at være oppe ved overfladen her. Bubba! Ej, er det is? Nej. Det er løgn. Det er løgn. Det er løgn. Okay, jeg skal ned. What? Så var der bare is der. Det havde jeg sgu ikke lige forventet. Okay, hvordan fanden kan vi lige gøre det her? Er der en eller anden metode, man kan sådan... Måske hvis man graver igennem her. Nej. Okay. What? Det var mærkeligt. Sygt nøje metode at komme op på. Sådan, jeg fik lige en spruce sapling. Det kan vi lige mindst lige tage med hjem. Ja, jeg kan bare se, det er den her vej. Lige ud, du. Hust. Okay, heldigvis har vi masser af mad. Nå ja. Det er sgu da rigtigt. Jeg har sgu da frostwalker på min sko. Haha. Genialt. Ui. Ej, nej. Ikke så genialt. Lort. Hop. Nøj. Okay. Hey. Nu er vi gedene igen. Det begynder at blive nat nu her, og i princippet så kunne jeg egentlig godt bare lige vente lidt, indtil der kommer et par creepers, og så måske bare nakke den, og så bare prøve at flyve hjem med Lightrain her. Mangler vi bare lige at finde nogle creepers til gengæld. Nej. For fanden. Er der en enderman efter mig nu? Så låner jeg lige deres seng her. Låner også lige et stykke af deres hus. To stykker, for at være rigtig fræk. Skal lige være sikker på, at der kommer en creeper, det vil jeg have. Det er lidt nøjeren. Sådan der. Det er også begrænset, hvor meget vi kan lave. Vi kan lige lave sådan et par raketter her, men... 9 raketter. Det var også bedre end ingenting. Og vores Elytra her. jeg har glædet mig så meget til det her. Okay, alle sammen. Skal I se, hvor den rigtige koordinater det er faktisk. Den her vej. Vi kører vores allerførste Elytra flyvetur. 3, 2, 1. Ui! Ej. Hvor er det vigtigt. Det har jeg fandme godt nok savnet. Ej, bare svæve rundt omkring her. Ej. Hold nu kæft. Der er satan. Der er sgu da noget her, du. Woo! Se, det har jeg også savnet. Bare tænkt, der er lige noget her, vi skal have. Og så bare dykke ned efter det. Kæft, hvor det er godt. Kæft, hvor er det godt. Armor. Woo! Ej, hvor satan. Er den rigtige vej? Det er det bare. Hold nu kæft, man. What? Det er virkelig bare noget, jeg har savnet så meget af det her. Prøv at se. Her er vi bare. Crib. Og se, hvis jeg skal hen til den her crib herhenne, jamen så er det bare lige lynhurtigt flyver hen. Easy. Og tilbage igen. Okay, fint nok. Det gør vi bare lige. Eller fra der til der, altså. Sådan. Finland. Har du set? Mit Elytra, man. Hvad siger du så? Så mangler vi bare lige mending på den, og noget unbreaking, og så er vi egentlig good to go. Vi har endelig nogle diamonds igen nu også. Det er virkelig, virkelig tilfredsstillende. Det eneste, vi ikke har, det er faktisk en seng. Så kan vi godt begynde at gro lidt sugarcane her igen. Woo! Det er også bare sjovt at se sin by sådan lidt op fra. Men ja, nu bliver jeg så lidt nødt til at nakke nogle af de her får her. Ved du hvad? Regn. Jeg er ligeglad med dig. Det er første gang, jeg faktisk er ligeglad med regnen endnu. Fordi vi har fået sådan en god... Elytra. Dragon's Breath, det er rigtigt. Hvad fanden kan vi lige bruge det til, alle sammen? Det må jeg så gerne hjælpe mig med. For sjov skyld kan vi også lige kyle den her ind. Bup. Bup. Sådan.
Så alt det armor, vi ikke rigtig gider have, det kan vi bare disenchant. Og vi kan også sætte dem ned til skeletterne, når det er. Men indtil videre, så vil jeg sige to tak, hvis du er med. Vi har stadigvæk 66 XP, og det er fandme godt nok noget af en chat. Jeg vil i hvert fald lige lægge sengen ned, reset spawn point, og så vil jeg i hvert fald sige tusind tak, hvis du er med.